Mærke Mogens. Du skal skuldrene igennem og hovedet op. Ned væk, ned og sid. Væk på ham nu. Al din væk på ham nu. Al din væk på ham. Du skal presse dem sammen. Lad dig rejse op helt op. Sådan der. Godt. Op igen, op på. Kontrol med benet, Mogens. Kontrol med det ben. Få kontrol med det venstre ben. Mærke Mogens. Du får et point, Mogens. Udmærke. Udmærke. Hold den, hold den. Skulder i jorden. Udmærke, Mogens. Ja. Slip hovedet, Bjørn. Du er ikke klar, Mogens. Du klapper ikke. Det kan du godt holde. Træk benene. Ja, luk hjertet og træk benene. Mogens, for den arm på den anden side. For din venstre arm på den anden side af hans hoved. Ja, den vej. Ja, den vej. For den arm på den anden side af hans hoved. Du var på rette vej. Bare hold dig øverst. For din... Så igen. Godt, Mogens. Okay, han er nødt til at slippe hovedet nu. Ja, ryggen. Du er nødt til at slippe hovedet nu. Ja, lyt til mig nu. Slip hovedet. Yes, op og sid. Nej. Sid ned. Godt, Mogens. Arbejde dobbelt. Svip ham. Yes. Hold dit base nu. Indtil du får chance på at få se. Han har god tid, Mogens. Det er godt kæmpe, Mogens. Kom, hiv ud og baser. Hiv ud. Kom, baser. Kæmpe. 100%. Gå efter den. Gå efter den, Mogens. 100%. Kom on, så, Mogens. Op i mount. Jamen, han er foran på point. Han må ikke få den der. Hold kontrollen. Nian Bailey, skål på Mogens. Udmærke. Hold ham. Kom op på knæene. Slip hans hoved med dine ben, Bjørn. Og intet af det der. Slip hans hoved med benene. Slip hans hoved. Kom op på knæene igen. Nu, Bjørn. Slip hovedet med benene. Det er godt, Mogens. Der er 1 minut tilbage. Får du placeret din vægt ordentligt, så du ikke bliver svinet. Skal du få placeret dig ordentligt med dit ben. Placer dig ordentligt, Mogens. Det er lige meget med det ben. Bare kontroller hans venstre ben. Og din venstre arm. Ja, lige præcis. Sådan der. Så holder du bare. Nej, ikke slip benet! Ikke slip benet! Du kommer rundt på ryggen. Og så lige på side side control, når jeg kommer rundt. Ja, det er godt, Mogens. Udmærke, Mogens. Højre under hovedet. Højre hele vejen bagved under hovedet. Det er. Så underhuggen. Drej dig ind mod ham og få underhuggen. Så underhuggen. Højre fod op på en slår. Højre fod op på låret. Yes, højre fod op på en slår. Kom. Højre fod op på en slår. Helt ben ud. Går til maven. Du giver point. Kom nu. Jørgen, hold dig øverst. Mogens, han må ikke få det. Sådan der. Stop. Kom nu op. Det er godt, det her, Mogens. Ja. Kom op og stå. Arbejde op. Op og stå, Mogens. Kom op med overkommen. Godt, Mogens. Point 8-0. Woo!